Hej alle sammen og velkommen til en video her på kanalen. Lige nu står vi i Rangoon, som er den største by her i Myanmar. De sidste par dage der har vi været i byen Harbhan, og der har vi egentlig ikke lavet så forfærdeligt meget, fordi vi begge har døjet med lidt maveforgiftning. Sådan er det jo, men nu er vi gået videre til den her by, og her har vi fået boet et rigtig lækker hotel. Allerede da vi kom, der stod vi sådan og holdt døren for os og bare vores ting op på værelser og sådan noget. Så det er faktisk indtil videre det fineste hotel, vi har været på, og ikke engang det dyreste. Jeg tror, vi har givet ca. 120 kroner per overnatning her per person. Lad os da prøve at gå ind på værelset her, så kan vi lige have sat kortet i. Det her er altså noget, der dur. Hvis vi starter med badeværelset herinde. Åh, det er dejligt i forhold. Og så prøv lige at se den her. Det er altså en, der har noget smæk på. Og så er der også en dejlig bruser herude. Hvis vi går videre ind på værelset her, så har vi altså også fået to senge den her gang, og en dyne hver, og det er vi meget glade for, fordi de sidste par dage, da vi begge lå med dårlig mave, der skulle jeg stille sig om en dobbeltdyne, og det var Palu lidt utilfreds med, det var jeg sådan set også. Men det her værelse, det er bare lækkert, og hvis I kan se det herovre, der er køleskab, og der er bare det hele. Efter lidt mad, så fik Palu heldigvis det bedre. Og nej, jeg har sgu ikke fået det bedre. Jeg har overhovedet ikke fået det bedre, men jeg så er det fuldstændig varmt. Der er simpelthen så meget kvalme, undskyld mig, det er derfor, jeg siger ikke så meget. Jeg er virkelig dårlig nu. Ja, men i hvert fald, så har vi besluttet os for at tage os til poolen, og i og med, det er sådan et fint hotel, så har vi også fået et par morgenkåber, og dem tænkte vi, de skulle selvfølgelig lige bruges herovre til poolen. Så vi kan se, så er der også et tilhørende par klipklapper. De er bare lidt små i det. Jeg skal op til poolen. Ja, glæder du dig? Nej, det er dig, der gerne vil have mig med her. Jeg gider sådan, så det gør jo bare hellere ligge ind under sengen. Jeg er virkelig døsig. Nu skal jeg op og sove deroppe. Det ser så dumt ud. I forstår det slet ikke. Smid lige et like, hvis I også synes, det ser dumt ud. Sådan der, så kom vi altså op her til poolen. Der stod jo, det var en rooftop pool, men det her, det er kun 5 etager. Hold på lige se, der er ikke engang så langt ned. Jeg ved ikke helt, om jeg vil kalde det for rooftop, men mor må jeg snakke om, han skal i pool, men jeg tror, at der er et fitnesscenter lige derinde. Jeg vil lige hurtigt gå lige ind. Bare lige at træne 10 minutter, så ser vi, om jeg får det bedre af det. For jeg har godt mærket kvalmen. Den sidder stadig i halsen, men jeg håber bare, at jeg kan træne det væk. Det er altid for at vide af farmor. Træn alting væk. Kom så, Jonas. Han skal dele med, ikke tro, han skal ind og pumpe alene. Jeg skal med. Kom så. Jeg kan ikke overskud alligevel nu. Skal vi bare ved poolen i stedet, eller hvad? Ja, lad os. Nu skal jeg dele mig op, du skal ikke være hernede mere. Højst det er koldt, det er det. Nej, det er sådan ulækkert. Det har en dejlig temperatur. Der er noget, der ikke helt giver mening i det her land, ej. Fordi der er 36 grader hernede, men hvordan helvede kan poolen kun være 10 grader varm? Jeg tror, at der er en skjult aircondition i stedet nede i vandet, som der ligesom køler vandet. Men jeg ved ikke hvorfor, men mamma han har begyndt at tage nogle baner, og det ser hæftigt ud. Ej, nej, vi er lige kommet ned fra poolen, og Palu han har lige sat sig ud på toilettet for at knække sig. Hvordan har du det? Det kan du spørge dig selv om. Hvordan ser jeg ud? Hvis du synes, jeg er fin, så er jeg fint. Jamen, du har aldrig røde øjne. Planen det var faktisk, at vi skulle have været på rigtig fin restaurant her til aftensmad, men det kan da godt være den bedre halvdel derovre. Han er ikke klar på det her lige. Jeg skal ikke en skid. Skal du ikke? Jeg skal ikke en skid. Mener du det? Hvis jeg siger, at jeg ikke skal en skid, så skal jeg ikke en skid. Så ja. Jeg skal på restaurant alene. For at snakke en tryk, hvis du har mere flere, hvad det mener jeg. Ja, nu må vi se, hvad vi skal have til aftensmad, så det er godt, at vi ikke kommer afsted. Jeg forstår bare ikke, hvordan mit immunforsvar kan være så meget bedre end dit. Hvad har du spist? De der flamme kinaruller, der er som hende, der har hun også nogen lavet. Aldrig smagt noget sukkerlækker som hende. Jamen, jeg brækker mig, når jeg snakker om det. Altså, tænker du på dem der, hvor der var ordentligt godt frityrestik, og så sådan noget rasp udenom, hvor de bare havde lagt hele dagen. Ja, altså, det er de eneste ruller, jeg spiser på hele turen, så hvad skulle det ellers være? Følger de der klamme ruller, som hende, der har mosten. Hvad hende den fede, hun lavede? Jeg undskyld mig sproget. Jeg fik simpelthen lukket Paddock med ned på restauranten her, men kun på én betingelse, det var, at vi tog en taxa, så den ikke skulle ud og gå. Så lige nu sidder vi simpelthen i en taxa på vej dernede, selvom der egentlig kun var 10 minutter, men en gang imellem, så må man godt være lidt doven. Nu koster det også kun 4 kroner, så vi kan godt lige en undtagelse i aften i hvert fald. Men han siger godt nok, at han ikke skal noget at spise derovre, fordi så er han bange for, at det kommer op igen. Du har taget solbriller på, du kan måske heller ikke holde til at se. Undskyld mig foran. Vil du godt være sød og trykke den speeder i bunden, så vi kan komme afsted? Thank you so much. Så er vi simpelthen kommet frem til restauranten, som ligger herinde i baggrunden. Og lige nu der ser det rimelig godt fyldt ud, så det er ikke engang sikkert, at vi kan få et bord derinde. Det er simpelthen en af de bedste restauranter her i Rangoon, hvor vi befinder os lige nu. Men jeg tænker næsten, i og med at Palu ikke rigtig kan få noget at spise, så vil vi ligesom gemme oplevelsen, eller i hvert fald gemme den for jer til en anden gang. Så nu vil jeg bare lige gå ind og teste. Så smid da et kæmpe like, hvis vi skal lave en vlog herinde fra, hvor vi ligesom spiser maden, så I kan se, hvad man får at spise derinde, ligesom hvor meget det koster på sådan en fin restaurant i et land som Myanmar. Når vi lige sidder herinde på restauranten, så var jeg også næsten indrømme, jeg får helt ondt af Palu, fordi Palu han elsker mad, og han er den, der elsker mad allermest af os to, og det var ligesom ham, der fandt restaurant og glædede sig så meget, og nu har han snakket så meget om god mad, og så må han ikke engang få noget. Vi er lige kommet tilbage på hotelværelset igen her efter en utrolig lækker middag, må jeg sige, og Palu han har igen barrikaderet sig herude på badeværelset. Er du okay? Hallo? Han har det ikke sådan forfærdeligt godt, som I nok kan fornemme på situationen. Men i hvert fald, nu tænker jeg, at jeg lige vil lade Palu få ro derude og få styr på mausen. Og så ellers, så vil vi gå i seng. Og så opdaterer vi i morgen tidligt, for vi har hørt, at der faktisk skulle være en rigtig lækker morgenmad her på hotellet. Så den glæder mig rigtig meget til at se. Vi krydser fingre for, at der er pandekager. Hey,
Hele lokum er fyldt op af brænd. For helvede. Ja, det og alle håndklæder, de er helt brækket til. Min ven, alle? Ja, jeg har taget dit med. Hvad? Nu vil jeg ikke tage mit håndklæde. Ja. Der stinker herude. Det går godt her i Myanmar. Jamen godmorgen alle sammen og velkommen til endnu en dag her. Lige nu der er vi på vej op til morgenmaden. Vi har fundet sådan en morgenmadskupon her og skal ind og se om de har noget lækkert derinde. Er du klar? Det lugter. Hvordan har skidesengen det i dag? Helvede. Det her det må jeg sige at være den bedste morgenmadsbuffet vi indtil videre har været ved. Der er frugt, der er croissanter, der er kakao, så er der iced tea, yoghurt. Man kan også vælge nogle chocopops eller alt andet op. Så kom de hen og spurgte, da man kom ned, hvilken slags æg man ville have. Man kunne vælge mellem sådan altså et normalt kogt æg, så kunne man vælge omelet. Jeg fik noget sådan scrambled eggs. Ej, men man kunne vælge alt muligt deroppe, så er der også sådan ris og nudler og alt muligt. Og så alligevel, selvom der er alt det at vælge imellem, så synes jeg næsten lige, at I skal se Palux menu her. Det var dårligt med. Nu tænker jeg, at vi spiser det her nye måltid, og så vil vi tilbage på værelset, fordi jeg tror ikke, vi kommer til at lave så meget i dag, fordi Palux hans vist bare ligger her en lure. Men så kan man også få redigeret lidt, så det er jo fint nok. Jeg skal ikke lave noget i det. Nej, det er jeg ikke et sekund i tvivl om. Så herovre i hjørnet af buffeten, der har de sådan nogle ordentlige fisk her. Jeg ved ikke, om det er til at spise eller hvad det er. Det er lidt synd for dem. De har sådan en mikrobur, og så ser det ikke særlig rent ud. Der er også et bur herovre, hvor der sådan er forholdsvis mange fisk, og det er endnu grønnere det her. Men jeg ved ikke lige, hvad pointen i det er, men de er meget søde, meget flotte fisk. Hej, hej med dig. Minkalabar. Planen den er simpelthen lidt ændret, fordi Palo kan simpelthen på apotek og have nogle piller. Så lige nu der sidder vi og venter på en taxa, der kan køre til et apotek, for han kan heller ikke holde til at gå nogen veje. Men jeg tænker, jeg vil da lige så med, fordi det er lidt sjovt. Eller, det er selvfølgelig også lidt synd for ham, men smid da også lige et like, hvis I synes, det er bare en lille smule sjovt. Og så skriv ned i kommentaren, har I nogensinde prøvet at være på ferie, bare at få dårlig mave? Fordi jeg synes faktisk, min mave den klarer sig meget godt. Vi har bare en over, der er lidt svag, men sådan er det jo, det må man så med. Palo kan er simpelthen en så knækket mand, at han nu frivilligt har valgt at tage mask på, han er begyndt at gå rundt med, for simpelthen i håb om at få det bedre. Altså, hvorfor har du taget mask på? Jeg lugter lort i hele landet. Ja, det siger han jo i hvert fald. Vi kom to på apoteket og fik købt nogle piller til Faluk, så nu hjælper de forhåbentlig, så han kan få det bedre. Jeg har lige sat mig ned i receptionen her, så han kan få lidt ro, og så jeg lige kunne få lavet den outro her. Det blev en lidt kort video det her, men sådan er det jo også en gang imellem herude i Asien. Vi kan ikke rigtig holde til det, eller Paluks mave kan i hvert fald ikke, så han har det godt nok max dårligt lige nu. Men smid da et kæmpe like, hvis I håber, han snart får det bedre, så vi kan komme ud og opleve noget. Men jeg synes det alligevel, jeg tror, det blev til en meget sjov video alligevel. Men ellers som sagt, så kommenter nede under, har I haft nogle grumme oplevelser med maven, når I har været ude at rejse, ligesom Paluk? Jeg tror i hvert fald ikke, han er den eneste. Og ellers så husk nu at smide et kæmpe subscribe. Der er rigtig, rigtig mange af jer, der ser med derude, der endnu ikke har trykket subscribe, og det vil hjælpe os utrolig meget, hvis I gad at gøre det. Vi vil sætte mega meget pris på det. Men ellers er der vist ikke så meget andet end at sige, end vi ses i næste video. Adi, adi, adios!